Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Det er kampquiz, og det er mod Esbjerg på mandag. Det her det er semifinalen nummer 2. I kæmper om at skulle møde ingen ringere end Niklas Mouritsen i finalen. Vi starter med Mikkel Jensen. Det handler om seværdigheder i Esbjerg, okay? Ja. Fiskeri- og Søfartsmuseet i Esbjerg. Det er en af de ting, man kan se. I det museum, der har de noget, der hedder et sælarium, eller et sælarie, hvor man kan se en masse forskellige sæler. Okay? Udover gråsælen, hvilken sæl kan man så se? Kan man se pelssælen, øresælen eller den spættede sæl? Den spættede sæl. Det er rigtigt. Okay, right. Du er uhyggelig. That was right. That was right. It's so difficult to get angry at Mikkel because he's so cute, you know. Yeah, he's so cute and he's pretty intelligent. And he's so nice as well, so. Yeah, I know that. But I just want. Oh. Det var et flot svar, fordi du resonerer rent faktisk frem præcis. Jeg ved godt hvorfor. Ja, det er, fordi de lever det danske. Det er faktisk rigtigt. Yeah. He's saying that he knew the answer. Yeah. I come on. And it's the first one ever to knew and to know an answer in this quiz. Yeah, okay, but okay, but goody. Yep. Jeg spørger på dansk. Ikke også? Jo. Jo, jo. En af de andre seværdigheder i Esbjerg, den skal du fortælle mig, hvad hedder. Hedder den Mennesket ved havet, Fisken og Fiskeren, eller Vadehavets hemmelighed? That's easy. Yes. Fisk og Fiskeren. Det er Mennesket ved havet. Det er nogle store statuer. In Danish, so it's human by the sea. Yeah. Okay, 1-0 Mikkel Jensen. Spørgsmål 2. Hvilken spiller fra Esbjerg har scoret flest Superliga-mål gennem tiden? Okay? Ja. A. Jan Christiansen. B. Jes Torup. C. Hans Henrik Andreasen. Hans Henrik Andreasen. Forkert. Det er forkert. Nej, han er den mest scorende midtbanespiller eller et eller andet. Det er Esbjerg. Det er Jan Christiansen, 45 kasser. Ej, dårligt altså. Ja, der svigter du fuldstændig, min. Så er jeg også på at svare forkert i kampen. Ja. Goodie, du har chancen for at komme tilbage nu. Få et let spørgsmål. Ja. Jeg er sikker på, at Mikkel han kan det her svar, men nu er det dig. Okay. Hvilken spiller har scoret flest mål i Superligaen for FC Nordsjælland? Superliga-mål. Er det Joshua John, Martin Bernburg eller Niklas Pedersen? Du ved det. En gang til. Joshua John, ja. Ja, Joshua John, Martin Bernburg eller Niklas Pedersen? Martin Bernburg. Korrekt. Ja! Hvorfor spørger du ikke? Du kunne sige Nordstrand i stedet for Niklas Pedersen til sidst. Det er tændt, du siger det, fordi... Videre. Vi har 5 spillere fra Skandinavien i vores trup, ud over danskerne, ikke? Hvor mange har Esbjerg ud over deres danske spillere fra Skandinavien i deres trup? 4, 5 eller 6? Og du må gerne tælle højt og nævne dem og alt det der, så du kan vise, hvor stærk du er. Du kan også bare lade være. Nu skal jeg lige tænke. Jeg er kun 4. De har faktisk 6. Hvad sker der i dag? De har 6. Jeg er så dårlig i dag. Hvor er det ringe, mand? De har kun 4. Rudy, you have the chance to get in the final right now. And it's a question about Mikkel Jensen, okay? Hvor mange Superliga-kampe har Mikkel Jensen spillet mod Esbjerg?
0, 1 eller 2. Ved du det, Mikkel? Ja, det tror jeg. En. En. Prøv at se hans reaktion. Ja! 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 Okay, Goody, you have... you can do one thing now. You can ask Mikkel one question. He doesn't want to speak English. Han vil ikke snakke engelsk til mig. Han vil ikke snakke engelsk. Okay. Jeg er i finalen. Det er for noget.